Altså, jeg var nervøs inden, kan jeg huske, fordi det er faktisk noget, jeg altid som fan har tænkt, nej, det er der noget, jeg kunne fuck op, som den jeg er, så da min første Fenerbahce falder over en eller anden kameraledning, der ligger nede foran eller et eller andet. Nej, det var bare super fedt at få... Det gik. Ja, at få lidt få en kontakt med kaboerne og sådan nogle ting, ikke? Lige fortælle dem, at det er sgu fedt, det I gør.